Og den person, som jeg vil hæve mig på, det er mig selv. Fuck, man! Fuck, den havde jeg ikke set komme, mand. Jeg vil aldrig nogensinde hæve mig på Jeanette eller Tim Maria. Og det er ikke for at gøre noget mod Mary, men... De andre har mere fortjent det. De har fortjent det meget mere. Men det her, det beviser, at jeg er fucking værdig. Han er værdig i de andre fire øjne, men han er...